Og så kan jeg sige godmorgen og velkommen til Kristen fra X-Factor. Godmorgen, Kristen. Godmorgen. Hvad fik dig til at stille op til audition? Hovedgrunden, kan man sige, det var, at jeg gerne ville prøve nogle grænser af. Og gøre et eller andet vildt. Var det vildt nok for dig så? Ja, lidt. Hvilken tilgang havde du sådan til din audition, udover det skulle være vildt? Havde du allerede der lagt dig lidt an på en eller anden stilart, du skulle slå igennem med? Ikke andet end det musik, jeg selv synes var godt. Ja. Mere havde jeg ikke rigtig tænkt over. Og hvad var det for musik sådan? Jamen det er jo faktisk alt muligt. Så det er meget bredt. Du valgte at synge The Cave til din audition. Hvorfor lige præcis det nummer? Jamen, jeg skulle finde et nummer, hvor jeg kunne finde et track til, hvor der ikke var sang på. Ja. Og så surfede jeg lidt rundt på nettet for at finde noget. Fordi det meste, der ligger, det er sådan noget Madonna og ting og sager, som måske ikke lige passer så godt til mig. Ja. Men så faldt jeg over Mumford & Sons, som jeg faktisk ikke rigtig kendte før. Ja. Og så blev det. Når man til audition går rundt blandt alle dem, som er til audition, så går man så egentlig og tænker, jeg kommer vist ikke igennem nåløjet. Ja, det gør man. Det synes jeg. Det gør jeg i hvert fald. Du kommer så videre. Ja. Og du kender så dem, der også er gået videre. Hvor langt regner du egentlig selv med at gå? Hvornår begynder du at forstå, at dit talent egentlig kan bære dig længere, end du lige regner med måske? Jamen det gør jeg faktisk efter første sang på Super Bootcamp, hvor Thomas Blackman han siger til mig, at det skal gå meget galt for mig, hvis ikke jeg skal gå videre til live-programmerne. Og Kristen, han siger så noget. Det er det. Ja, så er du som regel noget rigtigt i det, ikke? Nogle gange. Han sagde jo også til Mikkel, at han ville vinde. Han kom engang med i live-programmet. Så. Hvordan er han egentlig? Altså sådan, når kameraerne de slukkede. Er han ganske almindelig? Er det en rolle, han spiller, eller hvad? Han er ikke ganske almindelig, det vil jeg ikke kalde ham. Men han er lidt anderledes, end han er, når der er kamera på, synes jeg. Men han er stadigvæk ret speciel. Nu virker du også som sådan en meget rolig person et eller andet sted. Mm. Og når man kan sige, når bussen kører, så kører bussen, så kan man ikke lige hoppe af toget. Hvis du selv kunne få lov at bestemme, havde du så på et tidspunkt lyst til måske at hoppe af det her? Nej, det havde jeg ikke. Jeg tror, at tanken den måske strejfede mig en gang imellem, men når man så tænker over det, så er det jo en kæmpe ære og gave at være med i sådan et program og få så meget ros og så mange stemmer og opbakning. Men det har alligevel også en pris, ikke? Ikke nogen negativ pris. Ikke nu i hvert fald, synes jeg ikke. Hvor meget indflydelse havde du selv på de her valgte numre? Ret stor indflydelse. Det var sådan meget samarbejde, den måde vi fandt dem på. Ja. Du har selv været med til at skrive din vindersang, Let's Go, sammen med Ida Kåre. Hvordan har det forløb været? Det startede med, at Ida og hendes producer, de lavede sådan en skitse, kan man godt sige, med melodi og akkorder. Og så sendte den det var sådan, at jeg lavede på en computer, så det var bare sådan nogle mærkelige lyde, kan man godt sige. Ja. Og så tog jeg det så og indspillede det på guitar og skrev en tekst til, og så sendte det tilbage til dem, og så sendte vi sådan lidt frem og tilbage, så endte det med det gjorde. Ja. Hvornår får du selv en fornemmelse af, at du kan vinde det her? Hvor du selv begynder at mærke det lidt på dem, som ser programmet og så videre? Det ved jeg faktisk ikke. Det er nok først, da jeg havde vundet, tror jeg. Ja. Det er simpelthen så stort, det hele, ikke? Ja, jamen det er meget overvældende. Ja. Har du gjort dig nogle tanker om, hvor du skiller dig ud fra de andre vindere, måske? De andre vindere? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad er det, du har at byde ind med, for eksempel? Jamen, jeg har jo nok en meget speciel stemme, som er ret naturlig på en måde. Altså, det er ikke, jeg har aldrig rigtig gået til sang, eller altså, jeg er ikke sådan specielt teknisk dygtig. Nej. Så det hele, det er sådan noget, hvad skal man sige, selvlært, naturligt. Learning by doing, ja. Du virker ikke som en, der er helt vild med al den her opmærksomhed. Er det alligevel noget, man lærer at hvile i? Jamen, det er jo sådan noget, der følger med, kan man godt sige. Det er ikke fordi, at jeg ikke bryder mig om det, men
Men jeg kunne også godt undvære det. Det Ja. er ikke rigtigt det, der betyder noget for mig. Men når man nu står på en scene og synger, så er det alligevel sjovere, der står nogen foran, ikke? Jo, det må man sige. Hvad så nu? Skal du selv samle et band, eller hvad skal der foregå nu? Jamen, nu skal jeg jo til at skrive noget musik. Ja. Men det kan da også være, at efter at jeg har fået lavet den her plade, at jeg så måske skal i gang med et andet projekt. Det ved jeg ikke endnu. Nej. Hvis du selv kunne få lov at bestemme sig lidt omkring fremtiden, hvad skal den så bringe? Jamen, så skal jeg jo til at leve af at lave musik. Ja. Hvis jeg selv kunne bestemme. Og leve godt. Ja. Gennem X-Factor har du prøvet kræfter med country-genren. Er det også den vej, du har tænkt dig at gå? Jeg tror, det bliver lidt en fusion mellem alle mulige forskellige ting. Ja. Jeg har ikke rigtig lyst til at lægge mig fast på en bestemt genre. Nej. Men via X-Factor, der er det vel lidt country, som folk har låst dig lidt i allerede nu, er det ikke? Jo. Ja. Du har brugt en del tid i København her under X-Factor. Mm. Hvad er den største forskel på København og Jylland? Jeg tror kun, der er forskel. Men København, der er meget, meget larm, og der sker noget hele tiden. Ja. Og den del af Jylland, jeg kommer fra, der er i hvert fald fred og ro. Men det er nemt nok at være en rolig jyde i København, eller hvad? Ja, det er ikke noget problem. Det er jo så, hvad skal man sige, dybt begravet i en. Det er ikke noget, der sådan lige ryger af. Nej. Christian, jeg vil i hvert fald sige held og lykke med fremtiden, og det her, det bliver ikke sidste gang, vi hører fra dig, vel? Jeg håber ikke. Nej. Held og lykke og rigtig god weekend. Tak skal du have, lige måde. Super. Og så spiller jeg jo så nummeret.